Hvis du er optaget af trivsel blandt unge i en uddannelsessammenhæng, og optaget af, hvordan man egentlig kan arbejde med trivsel i en uddannelsessammenhæng, så lyt med her. Fordi vi skal til at i gang med de næste 1,5 år at arbejde sammen med 14 ungdomsuddannelser på simpelthen at arbejde på at fremme trivselen i skolehverdagen. Fordi selvom rammerne og det politiske betyder rigtig meget for trivsel blandt unge, så betyder hverdagen, mødet mellem lærere, elever og fag i en skolesammenhæng også rigtig meget for, hvad det er for en trivsel, vi ser blandt unge. Og det er netop det nære omkring de unge, vi vil stille skarpt på i det her forskningsprojekt. Fordi det handler om, at vi vil blive klogere på, hvad er det for nogle pædagogiske metoder, tilgange, rammer og aktiviteter, der fremmer nogle positive læringskulturer og fællesskaber blandt eleverne på ungdomsuddannelserne i Danmark. Og det gør vi jo sammen med 14 skoler, en masse lærere på de skoler, og gør det med gode kollegaer, som vi kommer til at møde i løbet af den her lille film. Og den første, I skal møde, det er Mette Ples, og hun vil fortælle noget om trivsel. Som alle, der har fulgt med i medierne hen over de senere par år ved, så snakker vi rigtig meget om trivsel og mistrivsel. Det er begreber, der fylder meget i den offentlige debat, men nogle gange kan det være svært helt at vide, hvad er det egentlig, vi taler om. Trivsel og mistrivsel er nogle ret flertydige og flydende begreber, og det handler blandt andet om, at vi forskningsmæssigt også forstår dem forskelligt og arbejder forskelligt med dem inden for forskellige forskningsperspektiver og forskningstraditioner. Groft skitseret kan man sige, at der er 2 positioner, som vi traditionelt bringer i spil, når vi taler om trivsel fra et forskningsperspektiv. En sundhedsfaglig forståelse, eller diskurs, som man vil. Og her forstås trivsel i høj grad som noget, der er noget, som vi kan måle og indfange og sammenligne gennem kvantitative og kvalitative målinger. Og det er noget af det, som vi støder på i skolernes trivselsmålinger og i de store nationale trivselsundersøgelser. Ofte har de her målinger fokus på et individniveau, og man kan også sige, at trivsel i mange af de her målinger defineres som fravær af mistrivsel, ved at man undersøger en række risikofaktorer og symptomer på mistrivsel i de unges liv. Så det handler altså om, hvornår tipper balancen, og der kommer for meget af risikofaktorer og symptomer i de unges liv til, at vi kan sige, at de mistrives. Men der findes også en anden forståelse af mistrivsel og trivsel, og det er det, vi kalder den pædagogiske diskurs. Det er her, man i højere grad optaget ikke af fravær af mistrivsel, men til den positive tilstedeværelse af faktorer, der understøtter og fremmer trivsel. Det kan være elementer som oplevelsen af tilhør, meningsfuldhed, involvering og handlekraft. Og i den her forståelse, der ser vi trivsel som noget, der skabes mellem mennesker, og derfor fokus på trivsel som noget, der både er socialt og kontekstafhængigt. Og det vil sige, at trivsel i den her forståelse hele tiden skabes, forandres og bliver til i sammenhængen. I det her forsknings- og udviklingsprojekt, der har vi særligt fokus på trivsel som et socialt og kontekstuelt fænomen på ungdomsuddannelserne. Det vil sige, at vi zoomer ind på elevernes skoletrivsel og ser på, hvordan deres trivsel produceres og skabes i sammenhæng, og i mødet med de lærere, som de omgås med, og de skolesammenhænge, som de indgår i. Man kan sige, at vi har fokus på, hvordan skole og trivsel gøres på de 14 skoler, som vi samarbejder med, og vi er optaget af, hvordan vi også sammen flytter os og forandrer os, bliver klogere undervejs på, hvordan vi kan arbejde på at skabe bedre trivsel for eleverne på ungdomsuddannelserne. Og det her med forandringsprocesser og udvikling er jo noget, som står centralt i forskningsprojektet. Hvordan kan vi forandre os som skoler, som lærere og som forskere, blive klogere på, hvordan vi gør og arbejder med trivsel. Og det er noget af det, som Maria vil sige noget mere om. Ja, for vores fokus er netop på, hvordan man kan arbejde med trivselsfremmende didaktikker ude på skolerne på en måde, så det også giver mening i den lokale skolehverdag. For selvom vi ved rigtig meget om trivsel fra litteraturen og fra andre studier, så er det vigtigt, at den viden bliver oversat til den praksis, som skolernes hverdag faktisk er. Det vil sige, at der er et vigtigt oversættelsesarbejde i, hvordan man kan skabe blivende og meningsfulde forandringer ude i den hverdag, som er på lige netop de skoler, vi arbejder på, og for lige netop de elever, der er der. Sammen med lærerne på de som sagt 14 forskellige skoler over hele landet, skal vi derfor gennem de næste 1,5 år arbejde sammen om at forandre hverdagen.
Vi skal eksperimentere med en vifte af konkrete forsøg og indsatser, som I kan se her på illustrationen. Samtidig vil vi så forskningsmæssigt også følge projekterne og her have et særskilt fokus på, hvordan projekterne indtænker og inddrager eleverne i arbejdet med at skabe forandringer, og hvordan vi også kan lykkes med at fremme trivslen for de allermest udsatte elever. Vi står lige nu og skal til at gå i gang med det her spændende udviklingsarbejde ude på skolerne. Men inden da har vi faktisk forberedt os lidt og stukket en finger i jorden ude på skolerne og spurgt lærere og ledere ind til, hvilket arbejde de allerede gør for at fremme trivslen, og hvordan de egentlig oplever det at skulle forholde sig til trivsel og mistrivsel blandt eleverne. Det har vores kollega Søren hjulpet os med at blive klogere på, og det vil han fortælle lidt om nu. Vi har lavet litteraturstudie, så har vi lavet spørgeskemaundersøgelser blandt ledere og lærere, og så har vi lavet workshops blandt lærere og elever. Jeg vil her fortælle omkring lærernes erfaringer med trivsel, hvilket dem vi skal til at starte samarbejde op med. For lærerne er særligt 3 ting vigtigt at fremhæve. For det første gøres der allerede meget på skolerne for elevernes trivsel, og lærerne gør allerede en kæmpestor indsats for at skabe en god klasserumskultur og en læringskultur. Men samtidig er der altså et stort behov for at blive klogere på, hvordan man rent faktisk arbejder med et godt klasserum og fremmer trivsel i lyset af stigende trivselsproblematikker blandt elever. For det andet oplever mange lærere også, at de mangler viden og kompetencer i forhold til at håndtere de diagnoser og de andre komplekse trivselsmæssige udfordringer, som et stigende antal elever kommer med. Vores forundersøgelse viser tydeligt, at lærerne støder på mange forskellige trivselsmæssige udfordringer. Nogle knytter sig an til skolelivet, andre til ungdomskulturen generelt, nogle til forhold i hjemmet og nogle til social baggrund. Det er altså en kompleks størrelse, de møder. Den sidste udfordring, som mange lærere står overfor, er, at det er vanskeligt at balancere individuelle hensyn til elever med trivselsproblematikker, samtidig med at skulle få en klasse til at fungere, en klasse til at trives og nå alle de læringsmæssige krav, som der er på samme tid. Det er altså med andre ord rigtig vigtigt, at lærere får støtte til at skabe både en god klasserumskultur og en god undervisningskultur i et miljø, hvor der er rigtig mange forskellige trivselsmæssige udfordringer ude at gå. Så der er altså et vigtigt behov for, at vi får nye pædagogiske metoder, som både formår at understøtte en positiv læringskultur, men som samtidig fremmer trivsel for den enkelte og for fællesskabet. Vi vil nu det næste halvandet år fordybe os i udviklingsarbejdet og forskningsarbejdet her, og så vender vi tilbage i 2025 med et brag af en konference og med en bog, som er tænkt sådan, at man faktisk skal kunne bruge den som en, der arbejder med unge, i en uddannelsessammenhæng til faktisk at få gode råd til, hvordan kan man egentlig arbejde med at skabe trivsel. Og det vil også være en bog, som vil kunne bruges af politikere til at blive klogere på, hvad er det så egentlig for nogle rammesætninger på uddannelserne, der også kan bidrage positivt til unges trivsel. Så vi glæder os til at se jer til den tid.